Har du fået nye fine fodboldstøvler, Victoria? Hvem har du fået dem af? Har du fået med far? Hvor er du heldig. De er meget flotte, hva'? Ligner de mors lidt? Det er mors, ikke? Jo, du har også nogen. Ja. Mor, måske. Eller de står derude. Hvad skal du bruge dem til? Hvad skal du bruge fodboldstøvlerne til? Hvad skal du lave med dem? Sort melding på. Nej, du skal ikke have sort melding på. Skal du ikke spille fodbold med dem? Jo. Skal du tage en tur rundt om bordet? Skal vi se dig? Ja. Jeg skal se rundt. Kan du også gå i dem? Kan du også løbe i dem? Har du også fået en ny fodbold, Victoria? Ja. Din helt egen fodbold? Har du set fodbold? Hvor er den henne? Kom herhen, må vi se. Nej, det er den jo. Hvad? Prøv at gå hen til døren der, og så læg den ned, så prøv at se, om du kan sparke den herhen. Læg den ned på jorden, så du kan sparke til den med fodboldstøvlerne. Kan du det? Øj, hvad? Igen? Ui, hvor du kan. Det er noget bedre end med gummistøvler op. Ja, ja. Ordentligt tålygende. Jeg vil godt sagt til at se dig. Det er overført præcis. Der er ikke meget skævsyd af dig. Du er dygtig, Victoria, hva'? Så du kommer til at score mange mål, når du skal gå til fodbold? Ja. Ja. Er du klar?